Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan fitte matematiske modeller til måledata. I første omgang vil jeg lave et ret simpelt eksperiment, hvor vi tager nogle ganske få målinger og se, hvordan vi kan få passet det her til. Så linært fit er det, vi skal til at lave. Lad os lige starte med at lave nogle eksempler på måledata. Nogle kunstige måledata, så jeg laver linspace. Og jeg laver lige en variabel, der hedder samples, der den giver, hvor mange målinger vi rent faktisk får ud. Vi tager bare 10 første omgang. Her kan de så være fordelt mellem 0 og 5, og altså have 10 målinger på det interval. Y skal så være en eller anden funktion af x. Lad os prøve at se, om vi kan sige, at det skal være 0, en eller anden 0,542 gange x plus, og så tager vi og lægger et eller andet tilfældigt til her, 0,864, og så vil jeg også gerne have lagt et støj på, og til det formål bruger jeg en funktion, der hedder rentN, hvor jeg skal sige, hvor mange rækker og hvor mange kolonner skal jeg have af støj, som vil være det, vi kalder normalt fordelt. Hvis vi lige starter med at gange det her med 0, så kan vi se på, hvordan dataene kommer til at ligge i forhold til hinanden. Så skulle det gerne være på en pæn ret linje. Det ser fint ud. Der er ikke nogen form for afvigelse fra linjen her. Men hvis vi nu lige lægger lidt støj på, så kan vi se, at de hopper måske en lille smule op og ned. Der er lige lidt flere målinger, så bliver det tydeligt at se, at der er noget variation på det, fordi vi har flere målinger, og der kommer til at være flere afvigelser derinde. Godt. Så vores opgave nu, det er at se, om vi kan finde ud af, hvad er det for en ret linje, der går igennem de her målepunkter. Og vi må vel og mærke ikke se på de værdier her. Altså den her viden, den kender vi ikke, men ud fra vores målinger, altså vores plot, skal vi gøre det her. Så langt, så godt. Så det første, jeg vil gøre, det er at lave en matematisk model, og så vil jeg prøve at indtegne den sammen med mine data. Og modellen, den tager to input. De x-værdier, den skal beregnes for. Altså modellen tager x-værdier, så beregner de tilhørende y-værdier. Og så skal der også have nogle parametre, som beskriver, hvordan x- og y-værdierne hænger sammen. Og den model, vi gerne vil fitte, det er den, man normalt ser som a gange x plus b, altså formlen for en ret linje. Men i stedet for a, så bruger jeg den første element i parametervektoren, og i stedet for b, bruger jeg det andet element. Sådan her. Så lad os se, om vi kan få plottet og indtegnet modellen her i vores koordinatsystem. Så ligesom før. Så åbner jeg en ny figur, og så plotter jeg vores måldata, så siger jeg hold on, for ikke at slette måldata, når jeg plotter, så siger jeg plot. Så min x-værdier, så skal jeg bruge min model på x-værdierne, og så med nogle parametre, jeg kan vælge her. Og hvis vi bare vælger nogle parametre, der hedder 0,0, så kan vi se, hvordan det ser ud. Plotter vi det her, og vores rette linje. Der er model, der er tegnet ind, den ligger hernede. Det kan vi tydeligvis gøre bedre. Så lad os se, om vi kan løfte den op og dreje den rundt og gøre sådan andre ting med den. Så når vi ser på målingerne her, kan vi se, at de vokser. Så når vi går fra 0 til 5, så vokser den fra 1 til omkring 3. Så det er 2. Den stiger i værdi over 5, så det er måske 0,4. Så det er en hældning på 0,4, vi kan sætte ind her. Prøver vi at plotte det med funktionen, så kan vi se, at det bliver i hvert fald bedre, end det var til at starte med. Og vi skal også have løftet målingerne op, så det er måske omkring 1 eller sådan noget. Så nu har vi allerede nu et meget bedre fit end det, vi startede med, da vi bare sat parametrene til 0,0 ind til modellen. Men vi kan stadigvæk gøre det bedre end det her. Og det kan man sidde og nusse rundt med i rigtig lang tid, lige for at få lidt bedre værdier, eller i hvert fald få plottet til at se bedre ud.
Det vi gerne vil gøre nu, det er at se om vi kan få koblet noget matematik på, sådan at vi får et tal for, hvor godt er fittet her i forhold til vores data. Og den måde vi opgør, hvor godt fittet er, det er det vi kalder en kvadreret fejl. Og den kvadrerede fejl, den afhænger af vores modelparametre p. Og den måde vi beregner den på, det er ved at sammenligne vores målinger med det vores model siger, vi skulle se, givet de her parametre. Så for alle de observationer, I har, dem tager vi i anden, punktvis i anden. Og så til sidst, så skal vi summere dem, altså lægge dem alle sammen sammen. Så det er det, vi har gjort her. Så nu har vi en funktion, hvor vi kan sætte en model ind, og så kan vi prøve at beregne værdien af den kvadrerede fejl. Hvis vi havde vores model til at starte med 0,0. Og så har vi vores model 2, når vi har forbedret på værdierne til 0,4 og 1. Så hvis vi prøver at regne det her ud, så kan vi se, at den kvadrerede fejl ved den første model, den var 200 et eller andet. Det er tilfældet en ret stor værdi. I hvert fald sammenlignet med den kvadrerede fejl på den anden model. Og spørgsmålet er så, om vi kan lave noget, der er bedre end værdierne, der står herinde. Og der kan man manuelt sætte sig herned og sige, jamen 1,01, må det bliver bedre eller værre end før? Okay, det bliver lidt bedre. Så kan vi prøve en værdi til, det bliver også bedre, og så... Oha. Så kan vi begynde sådan at optimere på det her i hånden. Åh, nu kom jeg for langt. Så kan man efterfølgende se, at man kan rette den anden værdi til, om det bliver bedre eller værre. Og det kan man bruge rigtig, rigtig lang tid på at sidde og nus rundt med. Det ser ud til, at den her model var lidt bedre end den, vi startede med, så vi kan jo lige prøve at tegne den ind. Jeg tegner dem lige ind i det samme koordinatsystem, så vi rent faktisk kan sammenligne dem. Den sidste den laver jeg så med stiplede linjer i stedet for. Så vi havde den model, vi først havde shootet os frem til, og så den her, hvor vi har forbedret det lidt, i hvert fald i forhold til den kvadrerede fejl. Godt. Men den liner jo ikke helt op endnu, og det vil sige, at vi skulle sidde og bruge en del tid på at få rettet det helt til. Og det er en opgave, som vi faktisk godt kan uddele til at delegere til computeren. Og til det formål, der skal jeg bruge en funktion, der hedder fmin_search, som kan bruges til at tage en funktion, og så kan man få MATLAB til at lede efter den mindst mulige værdi af den her funktion. Så og den funktion, vi skal have minimeret, det er den her squared error. Og vi skal også give den et startget, altså vores bud på, hvor vi skal starte henne, når vi skal søge efter bedre værdier. Og så havde vi... Så kommer der noget ud af det. Der kommer til dels parametrene ud fra den, og... Der kommer også en kvadreret fejl ved det sted. Så lad os prøve at køre den. Så fortæller den os, at de bedste parametre for vores model, det er den her 0,5309 og 0,8955, som giver os en kvadreret fejl på den og den størrelse. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud, hvis vi får tegnet det ind herop. Gør lige med en rød kurve, så kan jeg bare taste værdierne ind her. Hvad siger du? 5309. 0,8955. Og hvis vi prøver at se på kurven heroppe, så kan vi se, at den nye røde linje her, den følger dataene meget pænt og meget bedre end de andre kurver, vi har prøvet at indtegne på figuren. Så det ser ud til, at det her det er en god måde at prøve at optimere på.
Prøver lige at tegne det hele sammen her. Sådan der. Godt. Så nu har vi vores måldata, vi har fittet vores model, og vi har fået den det bedst mulige fit til den. Så på den her måde kan man finde ud af, hvordan en ret linje skal ligge. Og det fine ved en ret linje, det er, at stort set uanset hvad man sætter de her parametre til, så finder den stadigvæk den rigtige løsning til det. Det kan man ikke altid være sikker på, vil være tilfældet. Så lad os prøve at se på noget ikke linær fit af modeller. Og jeg kommer til at tage udgangspunkt i koden herop. Sådan her. Copy paste er en god ting. Og så i stedet for at have en linær model, så vil jeg prøve at lave noget, der svinger. En dæmpet svingning, så det vil sige, at jeg vil have en eksponential funktion, hvor jeg ganger en eller anden størrelse på min x-værdi, og så siger jeg punktvis gange med sinus til min model til en eller anden frekvens, og det var lidt en vild frekvens, det der, det må være nok gange x. Og lad os se, jamen, vi kan også lige prøve at sætte et offset på her på 1,54 eller sådan noget. Og vi lægger også lidt tager også lidt støj på. Lad os først og fremmest se, hvordan det her ser ud, når vi plotter det. Okay, det ser ud til, at vi har nogle små svinge, der så bliver større og større. Det var ikke helt det, jeg ville, så jeg vil gerne have den minus på her. Nogle okay svinge til at starte med, som så bliver mindre og mindre. Måske dør det ud lidt for hurtigt. Det kan vi fikse ved at sige, hvad gør vi der? Jeg laver simpelthen værdien her lidt mindre. Så falder udsvinget lidt over tid. Jeg kunne godt tænke mig, at vi også havde nogle flere observationer. Så i stedet for 40, så har vi nu 140. Så det ud på den her måde, så er det måske faktisk svært at se de enkelte der svingninger. Så det kan være, at frekvensen er en anelse for høj. Så sådan der. Nu begynder vi at kunne se noget fornuftigt. Vi har nogle fine toppe og daler. Vi har et tydeligt mønster til at slutte af med, så bliver det sådan lidt noget støj hernede til sidst. Prøv lige at skrue en lille smule ned for mængden af støj i målingerne. Sådan her. Så nu har vi lavet et datasæt, og så skal vi se, om vi kan få fittet en passende model til det her. Og vi kan prøve at bruge modellen fra før. Og så nå frem til, at det nok ikke passer særlig godt. Det er en ret linje, og det passer meget dårligt med de her ting, der svinger. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan lave en model lidt i stil med det her. Så hvis vi igen siger model. Vi har x og p. Og så vil vi gerne have det noget med noget, der falder eksponentielt. Det vil sige exp gange med en parameter til modellen gange x. Punktvis gange med sinus til en ny parameter fra modellen gange med x plus en tredje parameter fra modellen. Sådan der. Og så lad os se, om vi kan plotte den. Og den her model, den kræver nu tre input data, fordi vi bruger både P1, P2 og P3. Så lad os se, om det her giver nogenlunde mening. Det gjorde det så ikke helt. Det ser ud til, at udsvingene bliver større og større, og frekvensen her er alt for lille til det, vi ser på. Så lad os se, om vi kan få brugt en lidt højere frekvens. Det var 5 her. Det begynder at ligne noget nu. Så har vi en udfordring med, at udsvinget det stiger i størrelse, i stedet for falder i størrelse, så vi skal ændre fortegnet på den her. Så begynder vi faktisk at have noget, der ser okay ud. Jeg prøver lige at se på, om afstanden mellem toppene passer. Det ser ud til, at toppene skal ligge lidt tættere på hinanden, så vi skal nærmere en frekvens på 7 her.
Det ser meget bedre ud, og så mangler vi kun at få skubbet den sådan lidt frem og tilbage, altså få styr på fasen. Og der kan jeg prøve at sige minus 3. Jeg ved ikke, om det gør det bedre. Minus 3,1. Prøver lige at sige altid øverst. Så kan vi nemlig prøve at plotte det her og se, om det flytter i den rigtige retning. Det ser ud til at flytte i den rigtige retning her. Godt. Og igen, så er det sådan lidt noget pillearbejde for at få det her præcist rigtigt. Men nu nåede vi frem til noget, der faktisk ser okay ud. Man kan altid justere lidt videre på det her. Men lad os se, hvad der kommer ud af det. Så nu har vi vores startget. Vores kvadreret fejl, det er ligesom før. Der kan vi prøve at beregne vores kvadreret fejl på en 0-model. Og på... vi mangler faktisk en ret væsentlig ting i vores model. Lad os lige sige, at det bliver p. 4 vi ganger på det hele, fordi vi kender ikke engang udsvingens størrelse. Så hvis vi lige prøver at gange den på her, så kan vi se, at vi også har styr på amplituden af signalet. Den havde vi ikke styr på før, eller havde vi mulighed for at justere den. 1,2, det er ikke helt skævt. Og hvis vi skriver 0 på der, så kan vi få MATLAB til at beregne den her kvadrerede fejl, enten på vores startmodel, som bare består af nuller, eller på vores tilpassede model, som vi har tilpasset i hånden. Og så kan vi tage vores get herfra, og så føre ned til fminsearch, og se, jamen, hvordan kommer det her til at se ud. Vi prøver at køre den, så får vi det nye fit frem her, og vi kan se, at den faktisk følger kurven rigtig, rigtig pænt. Jeg har faktisk ikke skrevet ud, hvad parametrene er. Det kan vi jo gøre ved lige at slette semikolon her. Så får vi at vide, at den kvadrerede fejl er 0,369 og så videre. Og vi får nogle værdier for vores model at vide. Og vi kan prøve at sammenligne de her værdier med de data, vi prøvede at generere datasættet fra. Og se, om der er noget, der giver mening med det. Så lad os prøve at se det. Den første værdi, P1, det var den, der viser, hvor hurtigt udsvinget aftager. Den var rigtig 0,587 et eller andet. Vi har fundet den til at være minus 0,577, så det er stort set det samme. Periodetiden, eller frekvensen, var 7,5, og vi har fundet en værdi, der er meget tæt på 7,5. Så havde vi et offset her på plus 1,54. Og der har vi så fundet en værdi, der hedder minus 4,75 eller 73. Og spørgsmålet er, om de to værdier har noget med hinanden at gøre. Vi skal huske, at det er input til en sinusvinging, så og den gentager jo som en periode på 2 pi. Så hvis vi nu siger minus 4,7351 plus 2 gange pi, så får vi faktisk en værdi, der er meget tæt på den anden. Og begge de her faseskift, jamen det giver samme resultat. Så ud fra de data, vi har lavet her, så har vi været i stand til at fitte en model, der faktisk giver os de præcise værdier af de rigtige parametre for modellen. Vi mangler størrelsen på udsvinget her, som er den sidste modelparameter her, men den var sat til omkring 1. Så på den her måde har vi været i stand til at tage en model, beregne en kvadreret fejl på den, og så komme med et startgæt på den, som vi har optimeret ved at plotte tingene, og så bruge fminsearch til at finde ud af, hvordan skal den være, så vi har fået indtegnet den rigtig pænt. Jeg vil også lige prøve at vise, hvad der sker, hvis man bruger et dårligt startgæt. Så dårligt startgæt her. Og hvis vi bare prøver at bruge den funktion, vi havde, altså vores nulmodel, hvor vi bare har sat nuller ind på det hele,
så kan vi prøve at se, hvad der egentlig kommer ud af det. Den får et eller andet til at passe med første udsving, og så flader det helt ud, og der er ikke nogen svingninger tilbage. Så her var startgættet for dårligt til, at fmin-search var i stand til at finde den rigtige løsning til det. Og jeg vil lige bruge et øjeblik på at eksperimentere lidt rundt med det, med at se, jamen, hvor meget skal der til, for at vi egentlig kan få lavet en passende model. Og jeg laver lige lidt om på koden her. Fordi så vil jeg gerne være i stand til at også vise, hvordan gættet ser ud. Og den kan vi indtegne med sort. Sådan der. Og spørgsmålet er, om den skal gøres tydelig på en eller anden måde. Jeg gør det lige sådan, den bliver tegnet med en lidt tykkere linje. Ved hjælp af den, der hedder LineWiz. Den der bliver også sat til at være lidt tykkere, og så laver vi den lige stiplet ved at sige kolon her. Sådan. Så kan vi se, at den sorte linje, vores startget, ligger hernede, og FindMinSearch var i stand til at lave den, så den passede lidt bedre heroppe. Så lad os prøve at se på noget, der i første omgang har et udsving af den rigtige størrelse, og ellers resten skal være nuller, og se om det bliver bedre. Jeg finder et lidt andet fit her, men det ser stadigvæk ikke sådan rigtig godt ud. Så hvad har vi mere? Så havde vi noget med en frekvens her. Lad os prøve at sætte bare den til at være 2. Så har vi i hvert fald noget, der svinger. Og vi kan også prøve at se på noget af det, der kommer ud, den har fittet her. Den har ramt noget, der faktisk har en, noget, der i hvert fald er tæt på den rigtige frekvens. Det er slet ikke tosset. Og vi kan se, at vi får en frekvens på omkring 7 stykker her, så det passer egentlig meget godt. Men så har vi alle de andre parametre, som ikke rigtig passer. Hvad kan vi sætte den til? Og så er det igen. Så på et eller andet tidspunkt kommer man forhåbentlig tæt nok på til, at den er i stand til at fitte modellen præcist. Nu fik jeg lige sat det her henfald på til at være en lille smule aftagende, og så rammer den ind på det næste. Vi kan se, at den røde stiplede kurve, den faktisk følger vores målepunkter meget, meget præcist. Og vi vil have fået, og vi får præcis de samme værdier, som vi havde før. Så for at den her fmin-search virker, så skal man tilpas tæt på start, eller på den rigtige model med det gæt, man kommer, og så er den i stand til at forbedre det. Så. Godt. Jeg håber, det giver et indtryk af, hvordan man kan fitte matematiske modeller til måldata. Selvfølgelig vil man ikke lave sine måldata ved at generere dem inde i MATLAB, men man vil indlæse dem fra en fil, og så bagefter fit modellerne til i stedet for. Men det er noget af det, der er muligt at gøre ved hjælp af MATLAB. Og det er så mindste kvadraters metode, der er anvendt her til at fitte de her funktioner eller matematiske modeller til. Det virker både med simple modeller som retlinjer, men det virker også til mere avancerede modeller, som for eksempel det her eksponentielle henfald, eller dæmpede svingninger, som vi har fat i her. Det var ikke et eksponentielt henfald, men en dæmpet svingning, vi havde fat i. Godt. Det håber jeg, I kunne bruge til lidt, og have en fornemmelse for, hvornår det her virker, og hvornår det giver lidt problemer.